Jeg er kommet her i foreningen siden jeg var 5 år gammel. Jeg kommer sammen med mine forældre, og de danser endnu. Min far er i dag 85 år, min mor 60 år. Og for det, de har taget mig med, så er det blevet en del af mit liv at danse. Det er en befriende, og så når jeg kommer og danser hver søndag. Jo, Gammeldansen har jeg valgt, fordi den ligger nærmest mine egne kulturelle rødder. Altså, det kunne lige så godt være min egen familie, jeg var her sammen med. Nu bor de altså et andet sted. Men det er derfor, at det er blevet den form for dans, jeg bryder mig bedst om. Jeg kan huske det første år, jeg skulle med herind, nytårsaften. Der ville jeg ikke med herind. Der synes jeg, vi skulle være hjemme. Der synes jeg, man skulle være nytårsaften. Men så lovede mine forældre mig i en købmandsforretning i julegave. Og så da jeg fik den, så tog jeg med ind i foreningen. Du kan lave en flæskestegsmad uden appelsin. Og så kan du lave en med. Det har jeg prøvet, når appelsinerne er sluppet op.
Dem, der forsvinder først, dem er appelsinerne, på trods af at appelsinerne ligger på tallerkenen bag, jeg stadig har spist. Danser alle mine unge år også. Lige fra jeg var 17-18 år, har jeg danset over det hele. Helt København og ude på landet. Det er dejligt derude. Også på bakken, ikke? Ja, det er dejligt. Og jeg kan lide at danse endnu. Ja. Der er jo lidt til året, men det er der jo ikke noget at gøre ved. Du skal godt fortælle, hvor mange rejer det var på. Så, nu får vi en lille en. Ja, jeg kom herned i Nordtomte Gade for 11-12 år tilbage. Og jeg sagde henne i hjørnet, jeg ville da ikke danse gammel dans. Men så kom alle de gamle venner her, jeg ser i lokale her. De kom, du skal ud på gulvet, ven. Nej, sagde jeg. Bare sidder hun på. Og 10 efter anden der, så hoppede jeg derned på grund af lige. For her så tror jeg aldrig, at jeg har lært de gamle danser, de laver her. Og det er virkelig. Og der er godt kammeratskab mellem de ældre, der er her. Og jeg ved ikke. Jeg er bare kommet. Så er det gået derhen ad vejen. Nummer 48. 48. Det er en juledu. Nå, ja. Så tager jeg kalenderen. Ja. Gør du det? 2,49. Du skal trække dit eget nummer, som du plejer, ikke? Kom alligevel op en gang. 4,92. Yeah.
at gøre musikken synlig. Der er en energi i musikken, som på en eller anden måde skal komme ud til de mennesker, der danser. Og de mennesker skal så samle den energi og altså, give den fra sig igen. Danset for sin hoppende og springende og med for store armbevægelser, så fisser energien ud, så er den ikke til stede. Hvis man er opmærksom på at samle energien, så bliver den iblandt de folk, som danser. Jeg har sådan en fornemmelse af, at dansen også er en eller anden form for evig bevægelse. Den eksisterer sådan uafhængig af tid og rum. Den er der bare. Og så, når vi så danser, så hopper vi på den bevægelse. Og så hopper vi så af igen. Men den er der uafhængig af, om den bliver benyttet eller ej. Yeah.